Sådan lød det, da Fie Lausen gæstede borgen den 28. marts. Fie Lausen, som er kendt for blandt andet Paradise Hotel og Diva fra Djunglen, var taget til Sønderborg for at møde sine fans med hendes nye single. Fans stod i kø et godt stykke tid for at få en autograf og en selfie med deres idol. Hvor er det sejt.